Flotte Sofia. Ej, det er et mærkeligt spørgsmål at spørge. Det kan du se, han står lige foran dig. Det tror jeg ikke, jeg tør at svare på. Jeg tror, jeg hører fra det i omklædningsrummet. Ej, det ved jeg ikke rigtigt, men der er sikkert nogle af de unge, der synes, at de gør det rigtig godt. Jamen, det er Mark Howard jo. Han har jo ovenikøbet beviset på det. Der var en afstemning om det, så den må vi jo desværre tilskrive ham jo. Lidt underligt for en udlænding egentlig, men sådan er det jo. Jeg vil sige, at den bedst klædte, det er ud over mig selv. Det må være vores nye målmand, Emil Aas. Der har jeg lagt mærke til, han der har tænkt over tingene, selvom han står tidligere op foden til hver morgen. Det er jeg selvfølgelig selv. 100%. Jeg mener også, at jeg har den bedste stil selv. Der er slet ikke nogen anden, der kommer derop omkring. Det skulle lige være Anders Kure på en god dag måske, men jeg mener simpelthen, mit niveau det er simpelthen det er måske endda for højt til den klub her. Ja, det ved vi vist alle sammen, der. For tiden er der ikke, dog ikke nogen, der står med glat hjernet ude foran spejlet. Ja, men det er faktisk lidt overraskende. Det er der ikke rigtig nogen, der gør. Eftersom Michael Lump ikke er i klubben mere, så er der faktisk ikke rigtig nogen, der har de tendenser der. Efter vi har haft Michael Lump i truppen, så skal der en del til at overraske, synes jeg. Jeg tror, det er Kasper Slot, han står rimelig meget foran spejlet og sætter hårdt, og ja, alt skal sidde perfekt ved ham. Men der er der nogle stykker, der godt kan lide at bruge lidt tid, inden de smutter herfra, og der er vores nye målmand også en af. Stefan Petersen kunne være et godt bud måske, det kunne være en fræk aftræder Søren Larsen måske, eller måske nummer 11, Peter Gravlund. Og så har vi også en Adam Mækkerslæ. Han bliver klippet hver uge. Man tror det måske ikke, men Jørgensen bruger alligevel en del tid. Vi har set ham lidt foran spejlet. Men Peter har masser af hår, og han vil nok gerne have det skal sidde ordentligt. Jeg tror det ikke Kasper Slot. Han er også en af dem, der bliver klippet, tror jeg, 2-3 gange om ugen. Ja, nu er vi egentlig ikke så mange single fyre tilbage i truppen. Jeg tror alle sammen. Jeg tror hele holdet de damernes ven. Alle er damernes ven, siden de har en kone og kæreste. Ja, det vil jeg tro. Men det må jeg desværre ikke lige sætte navn på. Det må vi hellere holde lidt hemmeligt. Men det er jo selvfølgelig en af dem, som er single. De går bedre til det. Altså. Der er ikke en på holdet, der ikke har klint det i øjet. Jeg vil sige, at nu skal man passe på, man siger jo, når der er gifte folk og så videre. Men jeg vil sige, jeg tror, at en type som Stefan Petersen, han får det let. Han får det serveret til, lige foran sig, så han er også flot jo, så det er helt fint. Jeg hørte Emil, han sagde, at han troede, at Stefan Petersen, han var damers søn, det kan jeg godt afkræfte. Han er i hvert fald ikke en. Han er meget generet, når det kommer til damerne, så ham kan vi godt udelukke. Jeg har egentlig store forventninger til Søren Larsen, men det er måske lidt tidligt at sige det.